Hej YouTube, i dag vil jeg vise jer en singleplayer-verden, som jeg har bygget. Det er mest af til serverejere, hvad de kan bygge ind på deres server. Så går vi ind i den. Så går vi ud her. Ja, så vil se, at jeg har bygget alting er stort, sådan, hvad man kan bygge ind på serveren. Der har jeg en kæmpe vogn, så kommer jeg til at springe lidt med TNT. Det er ikke helt med vilje. Kæmpe chest. Kæmpe skelet, der skyder en bil. Så har vi et billede af mig her. Det er mig i julemandskyben, der står bagved, og alt det røde er det blå. Og skal jeg se hvorfor hernede. At svær igen. Ja. Jeg vil sige en kæmpe seng. Og en kæmpe fakkel. Redstone fakkel, den lavede jeg ikke lige helt så godt. Og en kæmpe tænd og sluk knap til en TNT. Kæmpe minevogn. Det hele det er stort. Også det her. Det er stort. En kæmpe Red Bull flaske, Monster og Coca-Cola. Det blev ikke lige lavet helt så godt. Men jeg prøvede. Og jeg laver den til en server. Så laver jeg de her store flasker om til hoteller. Men det var det jeg viser jer i dag. Så hvis I ser flere videoer, så kan jeg bare vente til at jeg lægger nogle nye. Okay. Farvel YouTube.